Det er i dag en dramatisk dag. Terroren er nået Danmark. I have 15 hostages. The price is 4 million euro. If you're unsuccessful in collecting it, the people will all die. Vi tror, den eneste løsning er at købe gidslerne fri. Jeg vil gerne hjælpe. Hvad kan jeg gøre for at hjælpe? Hvis du har nogle rige venner, så kan du bede dem om at donere alle deres penge. Jeg køber ikke af det kun handler om penge. Jeg har ikke tænkt mig at sidde med hænderne i skud og vente på at dø. Hvis du går rundt med PTSD-symptomer. Jeg har det fint. Vi er mange, der har sat sig meget på, at du er den rette til at stå i spidsen for det her. Find ud af, hvem der er nede med i solen.